Michael Hemmingsen, din debut på bænken for FC Vestjylland, næsten en drømmestart. Hvad så du? Nå, jamen altså, jeg ser jo et eller andet en kamp, der har spillet rigtig godt, og et eller andet sted i går, som vi gerne vil have det. Jeg mener ikke, de overhovedet har nogen chancer. Jeg har måske tilløb til lidt, men der er ikke noget, som Mikkelsen ikke klarer. Så et eller andet sted må vi jo prøve at kigge på det og se, hvad vi kan tage med os derfra. Og så må vi også et eller andet sted have med os, at fodbold, der skal ikke gives noget som helst, ikke engang i en dødebold eller på nogen som helst tidspunkt. Så man bliver straffet benhårdt, men det bruger vi ikke så forfærdeligt meget tid på i løbet af ugen. Vi må acceptere det og kigge på det, men der er jo rigtig mange gode ting. Første halvleg virkede vi ovenpå, synes jeg. I anden halvleg, der stod vi lidt dybt. Var det planen, at vi skulle presses baglæns? Ja, jeg ved ikke, om vi blev presset baglæns. Altså, et eller andet sted er det en fuldstændig velorganiseret tilgang til det. Og et helt klart en kamp, som man nogle gange, kan man sige, en køge her, hvor man godt et eller andet sted kan stå lidt lavt, og man kan i perioder også måske stå rigtig lavt, men på det tidspunkt, hvor vi stod lavt, der får vi så en scoring alligevel, så det vil man komme til. Og så har du lige en uge til at implementere nogle flere af dine idéer, inden at vi møder næste i et kæmpe bundbrag. Ja. Utrolig vigtigt for FC Vestjylland og, ja, og Slagelse. Er det noget, du ser frem til? Jamen, nu er der jo spillet 7 kampe, ikke? Og vi lige mødte spillerne og jeg, og vi ved godt, at vi skal have nogle point, og vi ved også godt, at det kræver, at det går vores vej. Men i det hele taget er det en rigtig fed kamp, at skal spille et lokalopgør, og for os bliver det et spørgsmål om at gå til den, ligesom vi gør med alle mulige kampe. Tak skal du have. Velbekomme.